Spørger Jesper, tillykke. Tak skal du have. I er i finalen i morgen Ja. mod et GOG-hold, der også spillede stærkt. Ja. Hvordan ser du kampen i dag? Jamen, i dag mod Ydun, så ser jeg egentlig det som en kamp, som er hård, fordi at Ydun ligger og dækker det her meget offensive forsvar, og vi kommer selvfølgelig til at bruge en hel masse kræfter på at få løst det. Vi er gode til at komme på kant, og når vi så kommer på kant, så kommer det også til vores scoringer. Så selvom det er hårdt, så bliver det hårdt, fordi der er mange dueller, men vi har nemt ved at score mål. Vi kommer også på 34 mål, så det var rigtig fint. Og så rent defensivt synes jeg, at især i anden halvleg, at vi kommer til at stå rigtig godt. Og så får vores målmand jo lukket ned i den periode også. Og kampen i morgen mod GOG, de kom på 38 mål. Ja, skide med. Hvad tænker du om det? Det gør de ikke i morgen, tænker Det gør de ikke i morgen. men jeg tænker, at det bliver en super fed finale mod GOG, som er et ekstremt godt mandskab. De har en meget stor bredde, og den vil de selvfølgelig nok prøve at udnytte i morgen. Hvor jeg tænker, at det vi skal stå imod med en gang til, det er jo, at vi skal spille klogt, og vi skal spille hurtigt. Så er jeg sikker på, at så bliver det et brag af en finale i morgen. Og hvordan er det at være her i Ringsted fra Aarhus? Det er selvfølgelig lidt langt, men det er fedt. Der er mange mennesker i hallen, og der er en god intensitet på derinde, og det er jo dejligt. Men det gør så også, at hallen er på en hamrende varm. Men det er rigtig fint. Det er godt. Tak, og held og lykke i morgen. Tak.